Mening med livet. Som sådan tror jeg egentlig ikke, der er nogen mening i livet. Kun det, vi selv sætter os for. Kærligheden. Glæden. Man bliver født i en slags superposition. Hvad der vil ske i ens liv er endnu ikke bestemt, så alt er muligt. Man eksisterer og vælger sin veje og ender med at dø. Lige meget hvilken vej vi vælger, ender vi med at dø. Det kan vi ikke komme udenom. Hvordan vil du beskrive det? Eksistensen. Ham. Hende. De har intet navn. Ingen personlighed. For det betyder ikke noget. Kun karakter. Og de løber. Flygter. Han er forelsket i hende. Han omfavner hende. Dræber hende. En illusion, som ender i intetheden. Døden. Hvad kigger du på? Ingenting. Det er koldt. Jeg ved det. Du er smuk. Hvad gør vi? Vi kan jo ikke blive her.
skal vi hoppe? Hvis vi hopper, risikerer vi at dø. Det er kun i dit sind. Nej, det må ikke ske. Nogle ting kan man bare ikke ændre på. Er det okay? Det er koldt. Jeg ved det. Vi må skjule os. Hvis vi graver os ned, er vi i sikkerhed. Det er koldt. Jeg ved det. Det er kun i dit sind. Vi ønsker, at vi kunne spole tiden tilbage. Gøre det hele om. Men det kan vi ikke. Hun er død. Vores skæbne er bestemt. Døden vil indtræffe. Og først når vi erkender dette, kan vi leve. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, four hands and then away. Both under influence, we had.
night of magic brush, the star to simple touch, one night to